Og så er vi ved vejs ende. Vi er ved trin 6. Og trin 6 hedder commit dig og afrund sessionen. Så det er altså her, at du får din klient til at endelig lige gentage sit commitment for trin 5. Og så afrunder du sessionen således, at du, hvis du coacher dig selv eller din klient, hvis du coacher en klient eller et team, afslutter sessionen i en god egen tilstand. Så de har lyst til at handle på det, jeg har talt om. Så de skal ikke afslutte den sådan helt nederen og helt overvældet med alt, jeg har talt om. De skal være klar til at gå efter det, jeg har talt om. Og klar over, hvad det er, de skal gøre. Og afklaret med, hvad de skal slippe. Og have indsigt i sig selv til at kende vejen. Og så skal de stige gentage det for dig igen. Og så skal I fejre, at de er her. Altså ikke sådan altid med, men en lille fejring. Sådan, hey, yes. Ligesom hvis du tænker sportstræner. Kom afsted. Nu gør vi det. Vi ses. Jeg er lige her ved din side. Vi ses om, og så næste gang I ses. Og du har kommet ind til at se dem igen som coach. Eller næste gang tjekker ind på dig selv, hvis det er dig selv, du coacher. Så ligesom en god film, så er slutningen og starten lige vigtige. Det vil sige, hvordan du starter din session, og hvordan du slutter din coaching session, afgør også, om din klient føler sig støttet og parat til at gøre noget ved det, de gerne vil gøre noget ved. Så vær til stede her til sidst. Ha' energi til at rumme det, klienten skal, og sende dem afsted med en hånd i ryggen. Vær deres marker i succes, og i indre udvikling, og i lige præcis det, de ønsker. Det har vi så få steder her i livet, og du er en del af deres fællesskab til at skabe det liv, de drømmer om. Hvad end det så er i privaten eller professionelt. Og det er den fineste ting ved at være coach. Jeg har set mine coaches fra vores skole, når de har uddannet sig og har brugt det bagefter, hvor meget glæde det giver at coache og se mennesker i den her trin 6, hvor de så går ud og gør det og føler, hvor fedt det er at opleve. Og det vil jeg også bare sige med dig. Det er mig en glæde at have delt det her med dig. Jeg håber, du inspireres af vores 6 trin. Og jeg er her til at videreuddanne dig, træne dig, give dig input og indspark til at blive den bedste coach og den bedste version af dig, du overhovedet har lyst til at være. Jeg er her, mit hus er her, og du står altså på tusinder af skuldre af de coaches, vi allerede har uddannet, som tager coaching så seriøst og bruger det i alle mulige, ja, på alle mulige områder af livet og alle mulige faglige genrer, alle mulige kulturer og subkulturer. Og ja, coaching er snart sagt over det hele. Og det, du drømmer om at bruge coaching til, det vil jeg og vi gerne være en del af, så vi kan støtte dig i at blive den bedste, højst kvalificerede og mest integritetsfyldte støttende coach, du overhovedet har lyst til at være. Og er du her blot for din egen skyld, så håber jeg, at det her har været en støtte til, at du også går bare et skridt nærmere det, der giver mening for dig i dit ene fine liv.